så er det sådan. Og ja, det er sådan i dag. Jeg lige lavede den her lille kort video, bare stille og roligt. Jeg har så meget lort derovre, jeg skal pakke. Jeg skal lige tage mig sammen til det. Det er jo sådan, at så skal jeg lige vaske noget tøj i dag. En lille en pep talk vlogs, eller hvad kan man sige, bare en vlog. Det er bare en lille vlog, det her, ikke? Jeg ved ikke, hvad jeg skal spise i aften. Jeg går ud fra, at det bliver noget spaghetti, kunne jeg forestille mig, inden at jeg skal til Afrika og have alle mulige andre mærkelige mad. Selvom jeg gider spise det, så bliver det nok noget pizza eller burger, fordi jeg er bange for dårlig mave i forhold til, hvis jeg får fufu eller banku. Ikke? Banku eller fufu. Nej tak, det skal jeg ikke have. Det giver lige dårlige mause, tror jeg. Så jeg kører lidt på den sikre og sige, det bliver brun ris. Jello rice kalder de det faktisk dernede. Jello rice, ikke? Og ja, så er det sgu sådan, at det bare er, at jeg skal bare afsted, og ja, jeg glæder mig lidt, faktisk. Ikke så meget mere ventetid. Jeg kan ikke have den der ventetid. Jeg synes, den er rigtig træls, men det er sådan, det er. Jeg lige sov en lille halv time, og så har jeg lige nogle... jeg kan sige gode naboer, der kommer forbi med noget kage, i og med at jeg fylder 50 her den 9. juli og bliver rund og ja, det er bare sådan der, så bliver man 50 år, så har man levet halvt liv, så er det gået, og det er lidt vildt at tænke på, synes jeg, men forhåbentligvis så går det godt med det hele fremadrettet. Håber jeg lidt på. Det vil være dejligt for mig. Men når vi kigger ind i linsen her, så er det ikke fordi, jeg er nogen linselus overhovedet. Men jeg tester det her kamera af også, fordi jeg kan ikke huske funktionerne på dem overhovedet. Ikke? Så når jeg skulle rejse, så... Altså, jeg hader faktisk... Ja, hej, velkommen til Vlog. Det røver sygt, men jeg hader at have kamera ud i strakt arm. Jeg kan ikke have. Jeg får simpelthen ondt i armen af at have... kamera ud i strakt arm, og så har jeg ikke købt sådan nogle mikrofoner til at have på, for det har jeg simpelthen glemt, at jeg ikke har haft tid til. Så det bliver sådan her, hvor man går tæt på mikrofonen. Hallo? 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 Er der god lyd? Ej, sådan kan man godt gøre det. Det må være sådan, det er. Vi kan kun få det bedste ud af ved at tro på det bedste, ikke også, ikke? Som sagt, jeg skal vaske en tøj i aften og sådan noget. Det er ikke, fordi jeg gider, men så får jeg det der sidste vaske, jeg skal vaske, inden jeg skal stage. Kender ikke det der med, når man pakker? Har man husket det hele? Har man gjort det rigtige? Er der noget, der er glemt? Eller ikke glemt? Jeg har faktisk været i lufthavn og få vej i min kuffer der. Det var faktisk rart. Så den ene kuffer, den er fuldt pakket med 23 kilo. Eller under 23 kilo. Der er 19 kilo i alt i alt. Den anden, der kan der være 11 kilo i mere. Så det er ikke fordi, jeg har 11 kilo, tror jeg. Men nu må vi se, hvad jeg putter i. Og så når jeg gør det, så er det egentlig bare det, tænker jeg. Og så er det bare ready to go. Og så flyver jeg på tirsdag kl. 10:10 fra Aalborg til Amsterdam, og så har jeg 3 timer og 5 minutter i Amsterdam, og så kan jeg sidde og hygge mig lidt der, og få lidt at spise og tulle rundt i lufthavnen. Det kan jeg godt lide. Jeg har ikke en problem med det. Det er super dejligt. Og så skal jeg med KLM, Cabin Crew, klokken et eller andet. Jeg kan ikke huske, hvad klokken flyverne flyver i Amsterdam. Det må jeg se på en flyveplan. Og så skal jeg bare... flyve næsten 6,5 timer. Det er heldigvis ikke så meget. Det er det ikke. Det er det, der svarer. Jeg tænker, når jeg sidder i flyveren, det svarer som at tage bussen til København med lidt forsinkelse, hvis broen den er nede, for eksempel. Så kan vi godt leve med det. Så håber jeg får en rolig flyvetur, uden for meget alene eller andet. Og det er egentlig det. Og så bare prøve at få noget søvn ombord. For første gang har jeg købt sådan en nakkepude, som jeg kan prøve at slette nakken til at falde hen og prøve at falde i søvn. Så har jeg lidt vest. Men nu må vi se. Jeg vil ikke sige så meget mere her for den her video. Som sagt, 100% der kommer nogle videoer op, når jeg kommer hjem fra Afrika på den her kanal, hvis den stadigvæk eksisterer. Fordi gud, jeg har fået 2 strafklip af YouTube. Ja. Og hvis jeg har 3. strafklip, når jeg kommer tilbage, så lukker jeg, så ser jeg mig aldrig mere på YouTube. Det gider ikke. Jeg kommer ikke tilbage. Gider ikke. Men hvis jeg stadigvæk er her, og så kommer noget op. Men ellers er der noget på Facebook, jeg kan smide noget op. Så det er jo meget godt. Ja. Og så vil jeg lige sende en lille hilsen til Jens Kenneth Rasmussen, din satan. Prøv her, Peter, han har ringet, og nu ringer du til mig, og du kender ikke mit nummer, men så må du fandme skrive til mig på en eller anden måde, eller et eller andet, har du stadigvæk mit nummer, eller send en sms, gør et eller andet, fordi vi har talt sammen på sms, og der er noget i vente der, så det skal du være en del af. Så let nu røven, Jens Kenneth, for helvede. Jeg kan ikke være så fucking svært, at jeg skal tale til dig igennem det her. Det er sidste gang, jeg taler til dig igennem på den her måde, fordi der er ingen tale-kommunikation med dig overhovedet, ikke? Så JK,
nu tager du ud og pæk mig sammen, ikke også, ikke? Så sådan er det. Og hvis jeg kører fra dig på en eller anden måde, i forhold til, hvor vi kan køre en dialog i forhold til det, så er jeg ude, som de siger i Løvens Ule, og det er jeg nu. Hej!